Goddag, Gødløjer. I dag skal vi køre en lille bedt tur På noget knallert, så vi har lidt forskellige med. Vi kan vel ikke gå op og vise jer nogen. Ja, og så lige nu der kommer Silas. Jeps. Der skal han med ud og køre. Så har vi et bedt sjov her nu, som ham bag kameraet skal køre på. Ja. Så har vi nogle rigtig hissige komet her. Det er bare fint. Så kommer Silas på Bravoen lige om lidt. Og som I kan se så på Chown her, der har vi ikke noget vildt. En sportsudstødning. Det er det vildeste på den. Så hvad har vi på kometen? Har vi noget 100 kubik og... Det gør ikke noget mere. Der er bølgefilter på. Så har vi sgu lige powerfilter på hernede. Og så er der fuld gejl, som vi kan se. Og Belgier. Det bliver bare lækkert. Så yes. Så kom Silas sgu lige på den bitte Bravo her. Og så er det fint, det er den. Hvad er der lavet på den? Er der noget vildt? Der er 13 karburator på. Standard cylinder. Uden plumpe. Nye dæk. Så vil ikke vide kendside, at det ser altid bedst ud, ikke? Hvis du spørger mig, altså. Ja, det er bare lækkert. Det er rigtig frækt. Den rykker bare. Eller noget. Så er vi klar med at komme herover. Det var lige en bitte timelapse hele vejen herover. Jeg tænker, at vi filmer, når vi kører hjem, gør vi ikke? Jo, eller må I sige til, hvis I gerne vil have nogle lidt længere videoer. Ja, hvis I gerne vil have en lidt længere video, så bare skriv i kommentarfeltet. Ja.